Luke Bacchon. Oi. On my way. Sånn, der. Vi kommer far fint lige om lidt. Yes, sir. Hey, du flyver. Du er stadig en sort dame, så jeg troede lige, at du skulle skinne. Er det? Ja. Lige meget. Hun er flot. Kom. Ja, så har jeg taget det samme. Det tror jeg, du har gjort. Det er fældig vildt. Jeg tog bare en anden. Hvorfor har jeg ikke nogen gun på min fucking... Jeg synes, hvad du er. Hvor er du hen? Jeg glemte vel skinne. Jeg er ikke bare ham, der er den sorte mand. Tror jeg. Det er det kampen, eller? Hey, der er easter egg tegn derovre. Nej, det er bare det her, hvor hej, hvordan går det? Dag. Goddag. Hvad er der, hvorfor er der sådan det der tegn der? Det er fordi, de bor her. Ligesom der bor vi her? Ja, de der spader. Det er fandme et hyggeligt bo. Jamen, det er herinde deres base, det er. Det er sgu ikke deres base. Er du sikker? Oh, ja. Oj, der er noget her. Togdyben. Kom. Oh, det er nok, jeg fløj bare ind. Oh. Oh. Hvad sker der? Okay, it's human. Hello? Bill. Hello? Det er hende der, Alex' søster. Ja, jeg kom der. Prøv at se, det er hende der, Alex' søster der. Hey, G-man, han er der. Han står i baggrunden af slæsk. Yes, it's me. Der er, der er to hoveder, der stikker op. Hello? Hvad er det? Vi vil da laser. Hvad det er, det er et eller andet sted, der hakker dig i hovedet. Hvad du laver, hvorfor? Jeg slår det i ansigtet. Du tror ikke, man kan ændre det, hva'? Hva? Hey, vi kommer til Ravenholm nu. Nej. Prøv at se, prøv at se på min skærm, far, hvad jeg har smadret. Efter det der med dog. Efter det her? Ja. Fuck, hvor cool. Er det ikke noget med, at vi først lige skal snakke med Eli og alt det der? Vi skal snakke med Eli. Du ser, jeg er gammel skudhul, det her. Der er nogen, der har været møglet. Ja. Det er badass, det er lov. Nå, så de har sådan en hemmelig base her, eller hvad? Ja. Fuck, mit spil er lavet, jeg prøver lige at skrue op igen. Spillet... Oh, super! Spillet... Ej, jeg sidder fast lige igen, tror jeg. Spillet så nok lige stå nu. Hvorfor? Fordi jeg lige er ude at skrue op. Sådan der. Ind igen. Sorry. Sæt fast i. Åh, du... Hvad så? Hun står og tager dig på røven. Prøv se. Det er bare mit speciale, det her. Hvorfor? Kan du godt lide... Hvad sker der? Hvordan er det muligt? Ej, hun gik bare igennem og sådan der. Var det pænt af, at du gad at gå igennem? Hvad er hun siger? I'm just so excited to think that we'll find a chance to work together. Åh, der kan jeg prøv at se på min skærm, kig dit eget ansigt. Åh, jeg er lige bare nok. Prøv at se, prøv at se. Du er bare helt, prøv at se dit ansigt. Okay. Du er bare helt smadret der. Hey, hvad med dig? De mangler et øje. Men du mangler, du mangler sådan en halv ansigt. Skal du se på mig? Åh. Tror den der gjorde rimelig ondt i din hjerne. Prøv at samle den op, den kommer på væk. Nej, det er for sent. Den blev splattet ud. Er det, det er Eli. Det er Eli. Prøv at se Eli her. Eli! Eli, our long lost friend. Du er så fast i ham, gør du ikke? Du har sådan noget stepdance på ham. Min fæstelse. Hello, Eli. Næste er det Elis. Nå, jeg er der en eller anden heroppe. Så er de to dampspader lige i gang igen. Prøv at se den der kat der! Ja, fuck, den er fed. Flytter. Jeg vil gerne, jeg skal dyrke den. Det er for en cool. Prøv samme her. Prøv at se, han er booty ham her. Hvordan? Okay, prøv at give hans ansigt. Prøv at se, hvor booty han ser ud. Han er sgu ret booty, når han lukker øjnene. Prøv at se, han står rigtigt og koncentrerer sig. Hey, Dr. Brain. Hvad? Han har to nipples. Tre nipples. Fire nipples. Wallace Breen hedder ham der. Dr. Brain. Hvad hedder han? Dr. Brain? Ja. Er det ikke bare ham der, er det ham der, der er sammen, der leder de der combines? Jo. Black Mesa er admin charged with human affairs eller en bureau. Han er egentlig sådan en rigtig slæsk type. Hey. Hvad? 7 hour war ends in combine victory. Hvordan kan du læse det? For mig så er det bare sådan noget mega pixeleret. Hvad er det? Hvad sådan er? 7 hour war ends in combine victory. Ja, så det har åbenbart været en krig på et tidspunkt. Der er sgu da krig lige nu. Står der der? Black Mesa admin. Charged, står der, with human affairs.
Han står og siger det. Hvad siger du? Han tager lige der med 7 Hour War nu. Det er nok inde i den krig. Ja. Som Combines, der vandt. Det er ikke så godt. Åh, mød døren, dit fedt næb. Hvad er det for snask, der er den? Er sådan noget gelatine? Prøv at se, nu kommer ham der igen. Mr. Alien. Åh, er det åben? Hvor er det Alex? Ja. Hejsa. Nå. Hey, han står heroppe, begynder at komme. Er det G-Man? Ja. Hvor går han bare? Jeg tror faktisk kun, det er Gordon Freeman, der kan se G-Man, er det ikke? Det ved det ikke. Jeg tror kun, det er Gordon, der kan se ham. Jeg har aldrig været derinde og kigge før, hoppe. Det er han. Er der noget inde? Er det ikke bare cosmetic? Du har nok heller gemme noget ammo, fordi at... Jeg mener, det er Ravenholm bagefter, og det er en rimelig trællesvej, det er den der underground passage, kan du ikke huske det? Det er lidt... Hvad fanden? Det er lidt... Kan du have set den her kat her? Ja. Jeg troede, det var et eller andet... Jeg ved det, der er heroppe. Ja. Hvad fanden er det? Hvorfor har han rundt i en lommelyk? Snart om. Det gør du også. Jamen, det var kun lige, der jeg sagde til dig. Er det ikke lidt mærkeligt? Er det ikke lidt mærkeligt, at der kommer en lommelyk ud af min hånd? Prøv at se. Prøv at kigge på min hånd. På min, det hånd, jeg har kobindet i. Hvad så? Jo, du har bare brugt én finger. Ja. Jeg har en lysende finger. Hvad laver du? Kan man ikke komme af? Det kan man! Oh, okay. Nå, hej, det var hende her. Jeg elsker også, siger han. Ja, prøv at se, kom. Prøv at se, der er en lille aliens, der er med at lave mad her. Han holdt en kok, jeg tror. Ja, sådan en kok og skole. Ja, der er to, og så er en chopper bagved. Han står og hakker kød eller sådan noget. Jeg tror aldrig, vi har været herinde før. Fuck, hvor nice. Åh, der er guf her. Er der? Det var lige, at du havde lukket. De der aliens, de er bare en del af befolkningen. Ja, prøv at se mit. Jeg er det samme. Jeg tror ikke godt, man kan ændre det på en eller anden måde. Så der er player model. Hey, jeg kan skifte min player model nu. Du prøv at gå ind i for at trykke escape, og så kan du se player model du vælger. Okay. Hvor er det, man gør det her med player model? Så det er bare player model. Nu kan du se dem. Cool. Skal jeg være sådan en olding? Hvad der? Må se dem. Show rebel appearance. Nå, rebel. En eller spade og skubber. Der står en eller anden bag dig. Ja. Ah, man ligner... Dr. Freeman, I figured you and Eli would work for the whole time. Hende, hun siger, du skal flytte dig, farfe. Men det gider jeg ikke. Sådan. Okay, jeg tager hende her. Det er ligesom, det virker. Virker det? Vent lige. Jeg tror, vi skal dø først, eller sådan noget. Okay. Go ahead, Dr. Freeman. Spend some time with you. I'll be back. Hvem skal jeg være? Ja, hvad har man her? Det er lige bare dit hoved er bare krødet. You will be model. Your model will be updated after your respawn. Okay, kom Puffet. Skal vi ikke videre? Kom nu! Hvor fanden skal vi hen? Det er her. Der! Hallo! Hvor er Ducky? Nå, det er nu hvor vi skal lege med Ducky. Jeg ved det for en mærkelig lyd, der kommer ikke ind. Den er tik-tik. Det er dig, der larmer sådan. Nej, det er ikke mig. Det er det sgu da. Din mand han larmer. I'm sorry, I shouldn't be talking behind her back. It just gets a bit claustrophobic down here. Oh, se om det virker. Wow! Vi splattede begge to. Hvad sker der? Nå, jeg tror, at du splattede. Prøv at se det der hoved, der ligger der. Ad, hvor klamt. Du kan bare spille fodbold med dit hoved. Hvorfor splattede? Ej, ja, du er sådan en white woman. Det kan jeg så ikke bare gøre selvmord. Det gider jeg sgu da ikke, mand. Hvorfor giver du for fyldt armryg? Hvor fanden skal vi hen? Hvem er selvmord, din nar? Hey, jeg gider ikke lade selvmord. Hey. Gør selvmord. Wow. Men du er i hvert fald en ny person nu. Okay, ja. Okay, så man kan jo bare kunne change det. Det tror jeg, at jeg bliver nu, fordi nu respawner vi. Lol. Vi skulle lege med... Slap. Ja, nu skal vi lege med... Nu får vi vores gravity gun før. Ja, du skulle lege med fug. Nå ja, fug. Goddag. Prøv at se, altså, er jeg ikke sådan ny en? Prøv at kigge på mig. Nej. Hvad fanden? Ja, det er jo fag. Hey, ja. Go. Flyt dig! Nu sidder jeg fast igen. Det er bare meget. Fuck, hvor dumt. Det siger du også grådigt. Prøv at se. Flyt dig nu, din nakkehår. Jeg kan sige, din fede nakkehår.
Jeg fik den. Det gør du også. Yeah! Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg fik den, ja. Du kan få de her kasser i hovedet. Lytter du ind? Jamen, jeg går bare over og leger, så vi ses. Hygge jer. Ej, der er noget deroppe. Jeg kan se et eller andet. Ej, der er noget guft. Fuck, hvor er hun hen? Er hun ikke gået endnu? Prøv at se på min skærm. Hvad er det? Står inde i en. Det er da fandme dumt ved. Prøv at se, der er guft deroppe. Yes. Wow, fuck. Her. Sådan, nu flytter hun til. Fuck det, bitch. Ej. Skaldet. Den her kvinde er genial, den her gravity gun. Det er lavet med, at den bliver upgradet et tidspunkt, er det ikke, rigtigt? Nej. Jo, den bliver sådan upgradet et tidspunkt. Du lugter af pik. Jeg fik jo abo. Kan vi ikke komme ind? Krig. Hey, du ser mærkeligt, du ligner sådan en metaludgave af din mand. Prøv at se. Det er fordi, jeg har fået maling på mig. Lol, du er en hvide neger. Prøv lige at smide noget maling på mig, der er en derovre. Her. Prøv at stille, så stille. Ja, prøv lige at se dig. Du har fået maling på dig nu. Fuck, du ser sjov ud, du bare en white negro. Du er Michael Jackson. Fuck, hvor dumt. Det er fordi, det der hvide maling, det smider af. Kan man godt pinde? Nej, det kan man ikke. Hvad med det? Hvad er det, vi skal nu? Det ved jeg, hun står bare kigger. Ey, vi kan gøre et eller andet her. Alright. Nå, vi skal øve os i at bruge den her gravity gun. Der er ikke noget guft deroppe. Nå, så skal vi finde på en måde at komme derop. Bare lad mad. Hun siger, hvordan har vi jo godt at climb up her? Jeg står lige siden af hende. Wow. Hvorfor løber du? Kom her. Hun kigger på mig sådan. Fly med dog. Go. Prøv lige vand. Han står der, prøv se. Hey dog. Han står bare og tænker. What the fuck? Oh! Det er du også. Prøv se dig. Du er helt hvid i hele hovedet. Med det der maling. Der kraver. Jamen det er bare lige face. Jeg fik en krav. Hey, nice. Skal vi så lege med ham, eller hvad? Ja, det tror vi er nødt til. Fordi vi skal lære at bruge den. Ja, jeg har spillet Garry's Mod i 2000 timer, og tror ikke, jeg kan finde ud af at bruge en gravity gun. Ah, okay, nok ikke 2000. 1500 eller sådan noget. Og så skal vi kaste noget til ham. Har du ikke noget? En kasse herovre. Her er en tynde, jeg har noget. Grib! Nå, vi skal gribe hans kasse. Her. Og han greb den ikke. Ja. Du er ikke særlig god til at lege med et dog. Jo, her er dog. Vi skal gribe den der. Og så griber kasten. Han er sur på dig nu, prøv at se. Ja. Han kaster noget mere nu. Okay. Okay, din tur til at gå hen og gribe noget. Vi skal lege med et bold. Au! Kom her, for. Kan jeg gå herop? Jeg kan gå. Skal det derovre? Er det ikke lidt farligt, at han bruger en sten? Det kan lige face. Ah! Kom herover. Grib! Jeg tror bare, jeg bliver hernede. Det er rimelig chillerende hernede. Han kan ikke finde ud af den. Jeg smider et bold væk nu. Nu står jeg bare og kigger. Ej, kommer du gør ikke. Ej, han spawnede en ny. Han er sådan en Matrix. Ja. Okay, kan ikke sammen. Wow, fuck! Her er Doggo. Jeg vil gerne op i den her skraldespand. Ah, fuck! Der hvor jeg hørte. Sorte bold, den er her. Jeg hørte til her. Hvor den er. Den er efter mig. Hey, kan du ikke hjælpe ham? Han kan ikke lide at kaste den over. Prøv se, han... Prøv se ham. Kan du ikke hjælpe ham? Jo. Han er handicappet. Det er en mentalt skadet hund, vi har at gøre med her. Prøv at se, han kan ikke finde ud af det. Sådan der, det er godt. Hvor løber han hen? Jeg står bare her sten og det her. Står og leger med ham. Åh, han er sur. Sur. Kom her, Doggo. Yay. Hvor kan han... Kom her. Ah.
Hvad laver han? Vil han kaste med mig? Hvad fanden? Hvad laver du? Hvad f***? Hey! Ja, du sidder ikke, jeg sidder i... Ah, lol. Hvad har vi kastet? Jeg sad op i den, mand, og så kaster den bare med mig. Fuck, det var creepy. Hey, fuck, hvad sker der? Oi. Hjælp mig, dog. Vi skal løbe, Faffe. Vi kan bare trumle ned. Oh, okay, teleportation skills der. Du er stadig helt hvid af maling. Så det er lidt mærkeligt, at jeg er sådan sort, men så er jeg helt hvid der samtidig. Du ligner bare sådan en dukke. Mannequin-dukke. Det er sgu ikke godt, det her. Kombinerne kommer nærmest. Ja, har vi bare knækket den. Fwiller! Kombinerne kommer faktisk. Du sidder du fast inde i ham lige nu? Det ligner det ret meget. Fuck, du vandt bare mega. Sådan der. Løb! No! Fuck, du orker, han er aggressiv. Hørte du det, Faffe? Ja. Ravenholm incoming! Ja, det er fuck. Så. The path to Ravenholm is upon us. Kom. Her, var der en mere? Alright. Jeg bruger bare min nye gravity gun til at komme igennem det der lort. Ah! Ja, tag lige der reol. Ja, tag lige den her tynde der. Ja, der er allerede, ligger allerede døde lige alt muligt. Wow! Fuck, der er en gatling. Hvad? Jeg har aldrig haft den. Gatling gun? Ja, har du set det levende? Nej. Har du skyldt den der kæde? Det kan man jo ikke. Det kan man så godt. Wee, så er det ikke med at falde ned. Kom nu, Michael Jackson. Okay, mannequin-dukke. Står der. Det er det begynder at ligne noget. Ja, står der. Ja, næste bane. Agony. Jeg stod bare Agun. Nej, A-G-U-N stod der. Agon. Agun. Oh shit. Mhm. This is spooky. Nej, man skal chille lidt mere, hvor du er frem her. Skru lige lidt mere op. Ja, brug de der... Der er sådan nogle maskiner rundt omkring, man kan bruge. Spare pænt meget armor, vi skal nok få brug for armor. Vi er faktisk mega presset med armor til sidst. Er vi? Jeg kan huske det. Ja. Hvis du, er, hvis du kan nakke dem uden at bruge armor, så gør det. Øj, der er krav! Ja, nå. Hvad var det, jeg lige sagde til dig? Hvad sagde du? Jeg stod og skyde to kraver. Så er det godt, vi har sådan et stik. Det er at overleve 3. verdenskrig sammen med dig. Ja, ikke? Prøv at se, at vi har de her tynder. Okay, der er en Johnny her. Har du noget kast i hovedet på, man kommer der. Ja, jeg nakker med den her. Den her. Han er sur. Nå ja, det her, vi skal bruge de her sine winger til at skære dem over med jo. Kan du huske det? Så. Ops. Det er bare sliced. Yes, one down. Der er healing her, mangler du noget? Bare fløde. Så jeg kan kaste maling på dem. Jeg render lidt efter Easter Egg, så. Hvad fanden? Det er sådan en anden, der gad den dø. Wow. Ja. Jeg kan da høre dem. Vi hører en hel her. Oh, hørte du det? Kom og kast machine winger. Fuck, der er mange. Der er masser. Hvor den sidder og... Hvad bliver gunning? Den sidder på 6, tror jeg. Okay. Prøv. Og der er dem her også. Ja, dem skal nok lige passe lidt på med.
Ja, og de eksploderer. De her chingwinger, de er gode. Ja, okay. Lad os prøve at gemme nogle af dem, så. Igen, spare armor. Se, det var bare lige double kill. Nice. Der er masser af dem her. Oi. Hey. Find hole! No løb! Hvad nu? Kommer der flere? Og flat, flat. Ja, det var godt det løb der. Jeg skal vi ikke have nogen til at nogen chingwinger med? Jo, men det er også det her gang, men kom. Åh! Bare prøv at komme og se der, prøv at komme og se der. Hvis du rammer væggen, så sidder de fast. Det er godt, så kan du bare tage. Det er godt. Det er rimelig cool. Ja. Jeg vil derfor tage nogen af dem med. Det er de ammo bare. Vi er lige pludselig ikke kommet videre. Ah. Pas på, der er sådan en chopper lige der. Okay. Der kommer rimelig mange her. Det er vi lukker dem frem her, du skal ikke slukke for den. Jeg kan høre ham der, Father Georgi, han er rimelig slæsk. Kommer de, prøv at se. Nå, så skal vi bare ligge her. Ja, jeg lukker dem lige frem. Du skal ikke gå for fedt, du. Skarp, du er ikke rejst op, det er du. Så dør man. Så tager en pistol frem for de der headcrabs. Ja. Fordi de kommer af app. Det er godt ud af her. Ja, det er bare choppet. De er gul, gul blod. Men du bliver også selv one-shotet, den der bare, du ved. Oh. Og de der det er bare med at bare gennempresse kontrolknappen der. Det er sorte helt. Du bliver for sliced af den, men det er bare physics. Ja. Det er jo et sluk for den der, hvis man vil det. Hvis vi skal tilbage. Sluk skal vi den. Tilbage? Hvorfor? Nej, det er bare, hvis vi skal flygte. Åh, ja. Eller nej, så er det egentlig bedst at tænde, fordi så kan vi bare crouch under. Tror lige, der er headcraft her. Okay, tag de der, du kan bare bruge de her chingwinger, eller mine kom forbi. Der. Okay, er du done? Ah, what the fuck? Drabte jeg den? Har du dem? Wow. Der kommer mange ud, så skal vi tænde den der. Ja, tænder den. Ja, tænd. Okay, cool. Jeg går og sidder derovre, så de hopper ind. Wow! Så er der en headcraft der. Den fløj bare. Lad mig skyde den. Se. Den flyver bare. Prøv lige at lukke nogle flere frem og bi der. Og lægge heal her. Jeg bedst vil lige spare på det. Ja. Lige se om der er noget her. Tag den der med. Lav en dead man. Åh fuck, pas på, der er tynde der. Kommer der mange? Eller hvad med en lag? Åh, nice. Fuck man. Jeg tror, der kommer super mange her, så vidt jeg husker. Der er i hvert fald godt med guft herinde. Hva? Der er godt med guft herinde. Ah, den kaster med reoler, den her. Kommer der mange? Åh, slask. Oh shit. Der er party derinde. Ja, okay. Tror jeg, vi er fri. Du skal passe på ikke at trykke fyrtenaten der. Jamen, der er en mere. Der er en tynde mere. Vil du ikke have den med? Der er en... Hvad så? Der ligger allerede en tynde her. Lige meget. Okay. Så bliver jeg bare spawnet uden her. Der har vi ham! Hvem? Father Georgi. Prøv at kigge ham. Hvor er han? Han er heroppe. Hey, han har fået nyt skin. Jeg har ikke set det med en hat. Nå ja, han er sådan en pestdoktor. Ja, og prøv. Pas på, flyt dig. Prøv at se han. Åh, så du, hvor den fløj? Ja. Bare prøv at kigge på ham, så hold sæt nede. De ser ham. Hold sæt nede. Hold sæt. Han er op til ham. Jamen, du skal holde sæt nede på ham. Fordi så kan jeg så zoomer du. Ja, han ser badass ud. Han ligner, han er sådan en pestdoktor. Jeg har lige slukket, fordi I lader, tror jeg. Ah, fuck, kom ind. Hvad fuck er det der? Nå, det er en død zombie. Hvor der er en zombro heroppe. Der er også nogen her. Åh, jeg kan høre de der fast. Jeg kommer også bagfra dig. Hey, har du tynden? Der er sygt mange derinde. Vi skal lige slukke, fordi han er fuck. Ah, fuck. Det skal jeg nok gøre. Du skal, men jeg tror, man skal både slukke for gassen, og så er det en anden. Ja, det skal man. Der er slukket for den. Ja. Okay. Start med, at der var nogle hæfter. Bare, har du tynden? Nej. Fordi, prøv at se herinde, der er en kæmpe flok herinde. Jamen, så prøv at fuck, der er mange, mand. Prøv at vente. Så lad os gå herinde først, vi skal herinde alligevel lidt. Prøv at komme ind til mig. Ja. Ja, skal ind der, pas på, der er de der sorte hæftkops. Skal jeg skyde den der tynde der? Ja, du kan godt lige prøve at lukke frem. Ja, det gør du godt. Du kommer nok til at bruge lidt ammo her, der tror jeg ikke, du kunne. Ja, så skal vi bruge det her. Nej, du kan bare smide en tynde på dem. Ja, men der var en deroppe. Lol, de dør ikke af det. Sådan der. Lol. Prøv så her. Der kommer en mere. Ej, jeg missede. Kan du ikke ramme? Har du små headcrabs her? Kan du dræbe den der? Den tager jeg. Nå, der er de der sorte nogen, som får en ned på ét liv. Ja, de er bare nede.
Det er umuligt for at man dræbe, men det giver bare et liv, tror jeg. Ja. Der er en herop. Sådan der. Og så det, kommer lige sådan, kommer lige sådan en torso. Jeg kommer lige fattet lige ned ved siden af mig. Ja, der kommer bare lige sådan en torso flyvende. Hvordan fanden kom du derop? Ja, der er, du skal bare lade parkour. Okay. Jeg kan også give noget plads hernede, du kan bare komme herned. Kom. Ja, kom. Der ligger healing hos mange. Ja, jeg har. Fuck, der ligger... Så den der zombie, den er i hvert fald ikke blevet. I knew it. Bare sådan en stilling, den lå i. Ja, nice. Oh, shit. En brain. Ja, der er sikkert mange. Jeg tager lidt ned. Ja, jeg tror nogen lige der sort nogen. Det er lige sådan en reol i hovedet. Ja, der er også en, der kaster med store ting herinde. Sådan en big boy. Okay, det skal bare have noget i face. Den skal ned, fordi den kaster lige der meget, fuckers. Det er så mor bob. Det er en dejlig mormorskab. Du blev most! Du blev most i skabet over den. Sådan der, den død. Nej! Okay, jeg master os lige der. Det hedder en poison head. Sådan der. Men jeg tror, det er fordi, du fik den der headcrab på dig, og så tog du skade. De giver én liv, de her headcrabs. Ja. Eller easter egg her. Nej, det er bare tilbagevejen. Skal vi? Der er noget her. Er der noget? Nå, det er hernede, vi skal tænde for det der. Vi skal slukke for det der. Hvad? Spooky, prøv at komme til her. Hvad? Det er så ham der, han bevæger sig. Fuck, det er ulækkert. Han ligger på den skab om, hvor han bevæger sig. Nå, der. Fuck, sker der lige for det? Jeg tror, det er fordi, han, hans naver, de bugger. Det er fucking nasty. Jeg har godt set, at han bare mover helt vildt. Flasker på. Jeg ved det. Bare spooky ud, ja. Jeg siger, han sad fast i sofaen. Ja. Men nu skal vi ned og slukke for det der. Der er sådan noget stød, vi skal slukke for. Slukke for. Ja, der er Isak herovre. Hvad er det? Ja, han lige her. Åh, oh, nice. Du må... Jeg smider lige den her ud. Sådan der. Der er noget guf. Jeg kan godt se, der er symboler der på væggen. Der var lidt armor. Der er granater. Det er en, du kan bruge, ja. Ja. Okay. Ah, kommer. Hvad kom men hedder det... Jeg gik bare hen ad secret vejen. Hæ? Wow. Hvis du kommer hen, der er sådan en kæmpe flok hernede. Okay. Er du klar? Nej. Jeg fik kun én. Du skal gemme. Okay. Prøv at se det der! Nice. Ad, de sagde sådan noget, end my suffering. Nice. Det skulle være rimelig ulækkert. Prøv at se, at det kravler bare. Næste. Nej, de sagde help me. Det er ret ulækkert. Gjorde det? Ja. Er der en Team Winger her, ikke? Stop. De er stadig sådan halv human, selvom de er zombier. Og det er den der. Hvor er den der tynde der? Ja. Er der ikke flere herinde? Der er et skab her. Jeg kan få en motor. Vi vil gerne kaste den. Jeg tror, den gør en naller på i hovedet. Min Audi motor, den er gået i stykke. Nå, det er din gamle Audi motor, der var der. Ja. Den her tynde skal nok ikke ind i den. Nede for enden her, er der fucking mange. Ja. Blæt. Er der flere? Motor. Ah! Åh, pssst. Hvorfor skal jeg lige på det? Når der er når strømmen går derop. Åh, det skal jeg slukke for derop. Jeg tror lige ramt op. Ja. Jeg mener, der er et håndtag derop. Ah! Okay, det gør pænt, eller? Det er derfor, vi det hele taget skulle herop. Ja, det er for at slukke for den der strøm der. Ja. Ja, fuck off. Hvad så? Har du brug for hjælp? Nej. Er det klaret? Sådan. Er den slukket? Ja. Hvad gjorde du? Wow, hvis du der er sådan en black headcrab. Wow! Hvad så? Åh, oh, fuck ja, det kan jeg godt. No. Ah! Nåååååh! En liv! Nej, han ramte mig. Kan jeg ikke få noget heal? Åh. Oh. Ja. Hvad var det nu, du var H? Så H. Tak. Nej, det var det ikke. Jo. Okay. De giver... De har sådan noget... Der! Jeg smed den der.
Der ligger en healing her. Hvad der? Jeg har fuld... Jeg synes, det er så mærkeligt, at jeg smed den. Jamen, det er, hvis du smider den i hovedet af mig. Og så spiser jeg den, mand. Ja. Er strømmen slukket? Ja. Nice. Hvor skal vi så ind? Hey. Hey, der er han, prøv at se ham. Prøv at holde sæt nede. Prøv at se hvor cool han er. Ja, det er i hvert fald nyt skin. Prøv at trykke F for os. Så flashlight. Oh, fuck. Nå, bag os. Prøv at se. Han er sådan en Christian pestdog dernede. Ja. Det er ret cool. Mm. Vigilant. Nå, hvad skal vi nu? Nu skal vi hernede, parkour. Du klarede det. Jeg har en headcrab dernede. Mange folk. Og en granat. Hvor? Der hvor jeg står og kigger ind. Din mand han er, din mand har ADHD, han er dernede. Ja. Jeg har en granat. Det kan du kaste dig ind. Der er rimelig mange. Fuck. Fuck det. Ja, jeg kan ikke se så for hårdt. Nå, der er noget explosive. Der er mega mange hernede. Okay. Der er noget explosive her. Hmm. Det er nogle brænder lige. Åh. Oh. Oh, der er mange handcrabs dernede. Det er sådan, der brænder. Det er fandme synd for ham. Hva? Ja, hey. Jeg har plukket dem. Og blevet kig. De er bare blevet pluffed. De er blevet pluffed to the shits. Okay. Du skal ikke Hvad? Så kommer der en hel her. Bare bliv stående her, du skal ikke gå frem. Nå, den, nå vi skal kværke det med bilen. Bare vent til der kommer en flok. No! Fuck, pisset. Bare gør den klar igen. Ja. Go, smad. What? Kværk. Ja, sådan. Okay, det skal være mens de står ude på vejen. Vi skal... Bare vent. Bare luk den frem. Det er bare fordi, de skal stå ude på vejen. Jeg tror du ikke selv bliver squashed af det. Okay. Jeg tror bare du skulle prøve at gemme noget af dit ammo. Okay. Der er en easter egg her. Kan vi ikke gå hen? Nej, vi skal oven på bilerne, det er rigtigt. Hmm. Kom. Nu skal du ikke blive kværket af den. Ah, fuck. Så må du ned og tænde for den igen. Hmm. Der er et eller andet dernede. Åh, okay. Oh, den dingler meget. Det der over, det er en super derovre. Der er en igen, mand. Ja, en igen, mand. Prøv at se ham. Tror ikke, der er en secret derovre. Go. Jamen, så går jeg hen den. Hå? Skal jeg gå over og hente den, eller hvad? Nej. Tag den. Der. Oh yeah. Fik du den? Jeg ved ikke, om der er noget. Hvorfor er det egentlig, han står på huset af ham der? Det er ret snyd. Og armor og en granate. Og noget healing, mangler du det? Nej, du tager mig. Okay. Jeg tror, der er en ny bane her. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ud herfra. Jeg er healing, go. Jeg går videre til næste bane. Nej, det er fint. Så må du finde ud af at komme ud derfra. Nej, jeg gider ikke. Jeg kommer til at tage længere end 40 sekunder, selv hvis jeg er badass. Kan du, så kan du lede efter flere easter eggs. Ja, der var vist bare den der. So fuck it. Ammo. Jeg er glad. Hvad? Glæder din våben, Johnny. Hvad siger du? No. Jeg glæder. Du glæder din våben. Nå, ja. Min revolver, den ser lidt mere den er lidt mere stiv. Lidt mere stiff i det. Hmm. Åh, det var klamt der. Døren lukkede bare lige bag os. Hmm. Løb! Nej, det var mig. Bare roligt, jeg styrer på, du ved. Ja. Du vidste nemlig, at vi bare kunne bakke. Ey, der er gøjl her. Wow. Og der er meget healing her. Der er de der fuck. Der er de der sorte nogen. De er så nede. Hey, her. Hvad kom? Jeg skyder de her bitches. Nu brænder den. Aargh!
tror, man kan få skabet det ud af. Men den kan udbide. Kom med. Al. Op, æder, han røg helt op i hovedet. Hva? Op der, han røg op i hovedet. Nå, det er hans ty... Det er... Åh, men det gik dernede! Røgn. Åh! Oh! Prøv at se alle de kills, jeg fik, man. Nice. Det er fandme frag farming. Et andet der. Jeg tror, jeg har fundet vores path. Ja. Æder, der kravler motherfuckers ud af det. Ja, burning fuckers. Okay, jeg prøver at hoppe ned. Ja, jeg tror også, det er herne, vi skal. Ah! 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 Er det dejligt? Nå, der var en easter egg, der var hernede. Var der noget? Der var bare lidt heal og sådan lidt. Au! Ah! Au! Oh, hvad fanden var det? Det er nede for en, der er ikke... Wow, der er en kæmpe flok her, som jeg... Der er ikke rigtig noget her. Hjælp! Oh, prøv lige at kigge, hvor mange der er her. Fuck, det ser dumt ud. Der er nede i bunden. Bare kom herop og tage dem i stedet. Ah! No! Jeg lå lige at gribe Steve igen. Nå, vi må... Oh, fuck. Oh, party. Er det ikke noget med, at vi får en shotgun her i Ravenholm? Jo, men den får... Ah, fuck! Får vi ham der til sidst? Det jeg husker. Får vi en shotgun af ham? Ja, det er noget af det sidste, han giver os. Tror du? Ja, eller han giver det på et tidspunkt. Ja. Der er healing her. Jeg ved ikke, hvad han offrer. Han offrer sig selv et tidspunkt, tror jeg. Der er healing og granater herovre. Ja. Det er fuld af goldier. Kan jeg godt se. Det er fandme ligesom at være i skole, der. Ja. Ligesom at være i min. Skolegården. Ja. Yep. Hvor skal vi hen herfra? Ja, du er. Vi skal have en... Det ved jeg ikke. Jo, kom. Åh, oh, fuck, hvor skete der for lige før. Jeg tror... Nå, de det er fordi, de kaster tynder, de der. Ja. Svin. Her kommer der også mange, siden der er så meget objekt. Ja. Så mange... Åh, ja. Slæs. Kommer noget mere? Der kommer fuck mange. Jeg har ikke noget hook. Ja, jeg har en meat hook. Åh, ja. Brug den. Fuck, der er mange på lige ude nede og kigge. Kommer. Hallo. Er der ikke pænt mange? Der kommer en eller anden mine. Jeg har bord! Vi blokker dem! Ja, blok fisk. Med lol. De står og slår på hinanden. Ja, det er bare nice. Hvad med det er noget trafikprop, der vinder det her? Jeg skal have det der maling der. Prøv lige så stille, jeg vil gerne lige male dig. Sådan er jeg lige malet der. Ej. Ja. Kaster de igen, svin. Åh! Jeg vil gerne hente dig. Tak. Hvad? Kom. Hvad? Kom. Kom. Hvad så? Tag det der maling der, så prøv lige at kaste det på mig. Okay. Klar. Ja. Det er sådan turb i det, der udgiver et eller andet, det giver ikke. Metal. Metal man. Man kan bare paint town white. Fuck. Fedt til bordene, mand. For sat. Nå, en ny bane. Nice. Ny bane med healing lige foran. Ser du healy beef? Healing? Forestil dig, hvor mange zombier der er i Ravenholm med sådan 6 players. Ah. Vi er kun 2 nu. Åh. Oh. Fuck, nu kan de der 30 nogen. Nå, nu kommer de der fucking runners. Jeg hader dem. Åh, de er så klamme. Shotgun, please. Kommer. Kom an. Vi skal ind i safe. Ja, han kunne ikke lide det. Det var sådan noget af det eneste, jeg synes, der er mega uhyggeligt. For det er simpelthen de der fucking fast zombier. Hvad er det, siger du? Det er de der zombier, der løber mega hurtigt. Ja. De er mega klamme. De der skinny motherfuckers. Fuck, dø, mand. Ah, pik. Ja. Ah. Ah! Hvad var det? Det var lige en flad af en zombie. No. Nej, en mand, der er en mand. Ja. Kan du så kog lige hurtigt på mig? Men var der ikke noget her? Vi mangler hele. Okay. Kan du give mig noget? Jo, her. Oi. Fandango. Oh, fuck.
Åh, det gør næsset, de ramte det der. Ja, det røg, alt mit armer røg, en flad. Åh, hvad er det sjovt på for næsset? Oh, healing. Healing up the shit, pal. Og der er mere healing. Mangler du? Nej. Jeg vil ikke have noget maling på dig. Hvad har vi der? Der er voldvarmor. Tror jeg. Mangler du ikke det? Jeg har 18 skud i alt. Det har jeg også. Fuck. Jamen, så skal vi da bare bruge noget af det. Du kan bruge det, så husk at tage armoren der. Ah, fuck, mand. Ah, fuck. Jeg hvad fanden tror jeg har op, mand? Ah. Jeg stjener hele. Ah, fuck. Jeg suger lige alle healing. Ah. Klarer du den? Jeg er på 50 liv. Jeg kan lige ned og hente noget. Åh, oh, fuck. Nå, men jeg har taget det hele. Nej, jeg har. Det har. En lægger, der lægger shotgun heroppe. Hvad er det? Ah, det er der, hvor der kommer mange, så fuck, og så er jeg selvfølgelig på 50 liv. Jeg prøver det. Nå, det er der, hvor han kaster sin shotgun til os. Ja, det er nu med, der er kun den ene, der får den. Giv mig anden. Mig. Kig. Yes! Shotgun. Render her. Sådan noget armor. Der ligger en mere herovre, Faffe. Hvorhen? Herovre tror jeg, ligger en mere. Hvorhen? Herovre. Fuck. Fuck, kom. Jeg lader høre. Ah! Hvor er den henne? Jeg ved ikke, hvor den er. Jeg tror den er indenfor. Jamen, jeg... Ah. Wait. Open! Ja. Ah. Jeg har den ikke. Nå. Oh! Ah! Jeg skal for fanden lade, mand! Ah, for helvede! No! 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 Fuck, det var mand! Åh! Der er altså nye sejre, jo. Ja. Jeg tror ikke, vi skal prøve det andet. Vi kan ikke holde. Ja, fuck, vi er allerede kommet. Du får komme med her. Jeg er jo i vandet her, jeg kan ikke komme væk. Au! Kom væk! Fuck, den kan de kan tåle meget. Åh, oh, nej! For helvede. Nej. Fuck, er den stop? Det er ikke. Jeg dør! Okay. You're wrong. Åh! Ah! Fuck, du er op i luft, eller? Ja. Yeah. Var det det? Det ved jeg ikke. Fuck, mand. Har du ikke en shotgun? Prøv at tryk. Jeg har en fucking shotgun. Prøv at tryk 4, prøv at tryk 4. Har du ikke en shotgun? Hvad? Tryk 4. Jeg har den ikke, kun der er der for den. Jamen, så kom her. Åh, heal. Ah, hvor fedt det. Så var der kun 4 skud i den der. Lå, der ligger sådan en gammel lige af dig herovre. Der ligger også en af mig herovre. Fuck. Jeg kan godt høre noget. Hey. Jeg må se, hvordan de spawner her. Ah! De kommer! Åh, oh, fuck. Jeg kan skubbe ud over plet. No, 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 no. Kom væk. Åh, oh, der er mange. Hvad fanden? Hvad fanden har de regnet med, at jeg skal nakke alt der? Så badet det som. Let me out! Hvad fuck er det for noget? Nice, jo. Fuck, mand. Oh, fuck. Kommer de igen? Ja. Kan du grab that ammo? No! Det er lige den. Fik du shotgunnen? Ja. Fik du den? Ja, jeg fik 3 indtil. Jamen, shotgunnen. Det er sjovt det der. Det er ikke særlig sjovt det der. Ja. Wow. Nu går der sådan nogle små. Jeg dør. Ej, du gør det. Kom nu. Jeg har fucking 17 liv. Så kom herover til mig. Det kan jeg jo ikke. Hvorfor ikke? Du kan bare komme op. Der ligger healing op på toppen deroppe. Ja. Det er i hvert fald suget nu. Kan du komme væk derfra? Okay, nej, jeg kan ikke. Er der en dernede? Det er det. Når jeg går herind, så kommer der mega mange. Jamen, så lad være. Så kommer jeg over.
eller andet. Åh, den fucking shotgun. Det, du får den ikke, før vi er klar der. Tror jeg. Kan vi ikke hoppe dernede, eller? Jamen, jeg er herovre, og når jeg åbner døren, så kommer der en helvedes masse. Men kan du komme ned og gå ned på jorden hernede? Det var dernede, vi startede. Der er garanteret mere healing dernede. Det ved jeg ikke. Ah. Jo, det er der. Jeg går tilbage. Jo, jeg er hernede. Okay. Vent, jeg kan allerede høre, du i gang. Der er en poppergranat hernede. Kom, jeg har fuld. Oh, nej. Hvorhen? Jeg har fuld popper. Jeg er på vej. Jeg er inde i det der vaske. Jeg har popper med til dig. Okay. Der. Ah, hvad? Der var en der, en lille en. Her. Tag der. Her, healing. Take this med, kid. Nice. Her. Er du fuld? Ja, jeg har fuld. Okay. Mig og jeg er på en af det. Det hjælper virkelig meget på det. Hvad gør vi så derinde? Take some ammo. Ah, nice. Hvordan gør du det? På hvad? Tryk B. Prøv at trykke B. Prøv at trykke B på mig. Here, ammo. Ja, det gør med shotgun ammo, nice. Jeg kan lige sige, om jeg er på 91. Det er, jeg er på 100. Jeg er på samme der. Hvordan? Oh. Ah, fuck, hvor flere han. Oh, what? Hvad? Han smed noget i hovedet på mig, det. Nå, han smed sådan en ting i hovedet på dig. Hvad er det, hvor han godt at have noget kæft med op? Hvad? Hvad er det, godt at have noget kæft med op? Nå ja, sådan en shingwinger her. Der er ikke noget healing der, noget for din gamle lig. Ja, der er en shingwinger med op. Ja. Det tror jeg var rimelig smart, ja. Hvis man kan sidde og dække en dør, bare sidde og fyre løs på den der. Jeg har kastet nogle andre ting op. Har vi en, har man sådan noget explosive noget? Ja. Har vi en tynde eller noget? Hvad fuck var det? Det er bare, der smider en klods. Den landte den ikke op. Den fløj op i himlen, mand. Jamen landte den ikke op. Nej, den forsvandt. Fuck, skød, mand. Det er bare sådan, ui. No! Au. Prøv at se nu. Fuck du. Hvad fuck sker der for det der? Du kaster den mega langt. Den flyver bare op i her om i himlen. Men prøv lige at finde sig. What? Hvad fanden er physics? Ah. Kan jeg ikke tage den her fra? Der. Kom her. Og så skal jeg kaste den der. No! No. Min Ching Winger! Hvad? Den er derovre. Kan du? Ja, men skal vi prøve, eller? Jeg vil have min Ching Winger. Når du åbner døren, klipper jeg det ikke. Er du klar? Nej. Så okay. Er du klar? Ja, fuck it. Okay, du er en først. Og så kommer kom lige ned fra, derfra. Her, go, go. Ja. Hvor kommer de? Åh! Ja. Oh! Løb! Du kan godt blive derude. Jamen, de kommer ned for, deroppe fra jo. Der er mange op på taget. NEJ! Skub dem ud over! Ja, det er jeg godt har. Ah, for helvede. Jeg blev skubbet ud over! Det ved jeg da godt, det har jeg prøvet. Fuck, hvor bullshit. Okay. Det var mega gay, det der. Oh. I can't describe with words how fucking gay det der var. De skubbede mig bare fucking ud over. Spis den der. Jeg kommer lige op igen. Ja. Jeg husker, jeg følte mig så skam med den shotgun, når det var dig, der fik den. Jamen, det er fordi, jeg er goodest. Oh, fuck. Hvis man er god, god grammatiker. Ja. Er vi ikke færdige nu, bitch? Kaldte du mig din bitch? Ja, ham er den skubbet. Her. Hvorfor tager du ikke noget hele hernede? Hvad gør jeg lige med? Her, take. Prøv at bruge noget armor. Armor? Armor. Ja, jeg er også armor, men det var egentlig bare armor. What? Hvad? En gaylord. Jeg er en gaylord. Nej, ja, du er også en gaylord. Hvad? Ja. Hvad? Hvad, man? Hvilken gaylord? Hvad siger du til mig? Mm.
Hey, fuck me, go. Okay. Fanden ting wing med. Nej, det går så ikke, fordi den ligger inde i den gamle bane, så tag den. Fuck, hvad er det? Jeg er på 44. Jeg kan nu er jeg på lidt mere. Jeg kan høre de der fucking motherfuckers. Jeg vil nogen. De er fucking zombier. No, så faldt jeg ned. Fuck. Hvad er det for noget lort? Fuck, sker der for kæft, tager meget skade, det der. Jeg kan godt høre dem. Ja, de kommer der, fuck. Løb, opad. Jeg kan ikke nå det. Jamen, du er rimelig rimelig. Har du guidet dem op, eller? Måske, jeg ved det ikke. Oh fuck, det var endelig. Jeg skal ud herfra. De kommer nu. Ja, jeg kan godt se det. Jeg kan bare høre, de går bok. Ej, de kommer. Der kommer mega mange. Løb! Vi er jo tilbage til starten her. Go. Ja. Jeg kan godt se dem. Ja, deroppe. Yeah. Oh, de hopper bare over. Er du klar? Ja. Det gør jeg også. Jeg døde selv af det der. Hvad er det også for en lorte revolver du bruger? Hva? Den der revolver den er altså ikke særlig god mod dem. Jeg skal ramme dem i hovedet. Men den der revolver den sutter mod dem. Hvad er det her? Okay. Spawner vi bare her. Oh, nice. Fuck. Jeg har ikke nogen shotgun. Hvad? Jeg har ikke nogen shotgun mere. Hvor den er død. Og nu har jeg den. Hvad? Ja. Fuck man. Men vi fik, vi fik i hvert fald den der flok der kom der, tror jeg. Ja, du har da lavet en pop på kanal, den var egentlig god. Ja, det var så også min sidste. Vi bare, bare skyld lidt. Fuck, det var fuck, vi bare spawnede de der, hvor vi endte op sidst. Ja, det var lækker. Nå, men nu, der ligger shotgun ammo herovre til dig. Shotgun ammo, nu hør. Men faktisk, når vi kommer ned, så står der sådan en, der rykker op. Yes, de kommer til elevatoren. Prøv at se, de kommer ikke engang igennem her. Lol. Fuck, hvor mærkeligt. Jeg tror, prøv lige de... Ah, de kommer! Gør de det? Ja. Seriøst, har du ikke startet elevatoren? Jo, men det er derfor, de kommer. Der! Skyd! A lot more to go. Fuck, den her revolver, den sutter jo. Du skal ramme dem. En! For fuck, giv mig liv. Har du ikke noget? Jo, ja. En. Bare tryk alt muligt pis. Åh, oh, satan. Jeg er på 11, fuck. 99, pis. Jeg prøver, men du spasser fuldstændig af, så du er stille, mand. Ja. Der falder lige ned, ja. Åh, tak. For helvede, jeg kan ikke give det hele, når du bare løber rundt spændende. Ikke, hvis du går ud, så kommer der sådan en asshole, der står og skyder sin ryg af. Skyld på en af... Der er en der i rummet, den. Hvornår må jeg få min shotgun tilbage? Ja. Hvor? Nå, ham der! Han kunne fandme tåle hele magasin. Fuck. Der er min shotgun. Go. Fuck, der er zombie, der er zombie. Lol. Punching wing. Jeg har den. Lol. Har du ikke mere gruppe her? Jeg tror, vi skal over her. Man kan bare høre dem. Lol, jeg smadrede med noget maling. Jeg kan se det G-man! Ad, han er ulækker. Prøv at se ham lige der. Mm. Ind i dørsprækken. Grim. Hey, shotgun der. Med ammo. Seriøst. På kommoden. Kan du ikke tage den? Jeg kan prøve at se en shotgun. Nå, lige der. Jeg har allerede shotgun. Okay. Og du har fyldt ammo, eller? Ja. Okay. Jeg skal bare skydes igennem med den der shotgun. Det er jo nok koldt. Han står lige der. Hold. Du er lige siden af mig. Kom med til mig. Ja, kom nu. Ja. Han var efter, at du havde agroen. Så stod han bare... Ja. Jeg tager fandme min Xing Winger med. Wow. Du kan komme tynder. De fucking kaster tynde efter os.
What the? Giv mig den der ting, vi der. Åh, fuck, der kommer zombier. Nej, det var fedt. Kom lidt tilbage, kan du ikke det? Nej, her, der er sådan en chopper. Yes, prøv lige at se, hvor jeg er, hvor jeg er henne. For helvede. Ja, hvor du er, fedt nok, så bare efterlade mig her i flok. Nice team. Hvad? Det er din gun. Hvad? Ah! Hygger du dig? Nej! Ude! Den gik bare i stykker, den der Chinguinger, mand. Jeg har healing derinde, eller armor. Ja. Okay. Jamen, så skal vi heave i det håndtag. Chinguinger, den gik i stykker på ham der fede arne. Så, der er lige der hop i nogen. Okay. Jeg går lige tilbage til Defender vores ryg der. Arh, for helvede. Fint. Ja, lad os lige... Årh! Nice shot. Det er også rimelig næst på mig også. Næste gang du ser mig, så må du gerne lige trykke H på mig. Okay. Find the hole! Up. Fuck, hvor de ser de zombier! Jeg lader begynde at spare på ammo, så bare ved det. Hvad fuck? Pas på! Der er altså mega mange gulje dernede. Find the hole! Der er en fast, jeg fik den. Elias, lad være med at bruge armor på de der spade. Lad være med at bruge armor på dem. Jamen der er fast zombie. Tro mig, nå okay, jamen dem kan du tage, men ellers. De der almindelige spader, det er bare, at vi får virkelig brug for det om lidt. De sidste er det vælter bare med fast zombies. Jamen det er dem, de er fucking svære. Nå, ja. De her gøjlige er dem, åh, jamen det skyder i luften, fuck. Der er en anden. Åh, fuck, der er sådan en headcrab thrower der. Ah, fucking idiot, mand. Skulle du have liv, eller? Hvad har du? Fucking guitar. Jeg tænker, vi bare spawner helt. Nej, jeg dør. No. Good night, sweet prince. Oh my god. Hvor skulle det? Det med, at de spawner bare hele tiden. Fucking. Åh nej, der er parkour her. Parkour party. Fuck, der ligger altså meget heal heroppe. Ah, løb. Er du med eller hvad? Ja, altså nogenlunde. Fuck! Nul. Jeg kan godt skrive rigtig gode ark. Ah fuck, der bliver skudt ned. Skudt ned? Stort, jeg er et af de der røvhuller. Snak om. Fuck nej. De bliver fandme brændt dem her. Kæft, det er nederen, når de smider en ned. Når de kaster ting på en, eller hvad? Nej, jeg hopper lige op i hovedet, når man gav mig en flad, så jeg rødte. Nå. Oh, en radiator, fuck hvor nice. Nå, jeg er level change. Okay. Jeg prøver at holde mig lige. Jeg stod heroppe, og så blev han bare lige bokset ned der. Nå. Og gav mig en flad. På broen. Mami, halala. The pain. Please. Der fik jeg en flad igen. Jo, jeg skal bare holde mig liv i det. Så kan jeg komme ud. Det du ved. Jo. Faldt ned. Fuck. Jeg burde gemme mig her. Pas om du kan overleve. Ædelig dør jeg. Level change. Lige det du med at dø. Ja. Ah! Spawnede mig på en radiator i hovedet. Ah, fuck. Jeg har 8 liv. Go. Liv, tak. Ha. Har du noget? Jeg har masser. Take this med kit. Take this med kit. Thank you. Take this med kit. Take this med kit. Sådan der. Der ligger noget der. Jeg tager lige min radiator med. Den er dejlig varm. Bare det kan vi bare lige før. Okay. What? Skal vi tilbage? Okay, det tror jeg vi skal. Fuck man! Zombie apocalypse hernede! Ja.
Jeg er lige... Står du bare hygget eller hvad siger du? Ja. Hallo? Åh. Mm. Oh. De kan fandme ikke tåle radiator, kan de, mand. Nej, han tænker dig. Skal I have mere radiator? Radiator, mand! Radiator, mand. Ah, fuck. Kasse! Kasse! Hvad nu? Au. Kasse. Radiator. Fuck, de kan bare... Radiatoren, den dør de bare af. Jeg kan ikke lide. Radiator i face. Åh! Oh. No, my radiator. Radiator, Bob. Åh. Oh. Oh, fuck. Huh? Jeg tror ikke, jeg tror... Jeg ved ikke. Var det, ja, ja. Var det kan vi bare have lige før? Ja. Jeg tror, vi skal op igen. Ja, det skal vi også. Bedre. Hvad? Jeg måtte tage en seng for sådan en bil. Ah, nej, min sav. Åh, oh, fuck, der er mange her, far, men det er bare run. Run? Ja. Nå, det er, hvor vi skal tilkalde sådan en elevator-agtig. Kan du se? Jeg tror i hvert fald, det er det, vi skal. Jeg ved ikke rigtig, hvor fanden det er lige nu. Ah, fuck! Hvad? Kommer de altid op her? Jeg har bare ikke... Hvad sker der? Jeg vil dø dig efter mig. Nej! Skal vi herned? Ingen af hvor fuck vi skal. Bare en efter mig. Jeg er nødt til at løbe. Jeg tror ikke... Jeg har 24 liv. Jeg ved ikke... Det er tæt på, hvis jeg har været så sent. Kom her, din lille sat. Dø, man! Kan du ikke dø, eller hvad? Fuck, du kan tåle meget den der store, fede motherfucker. Au. Hvad fuck var det? Oi. Kom. Cover me while I reload. Fuck. Åh! Oh. Godnat. Er der en der? Hell. Ja. Haha. Lige røven af mig. Fuck. Jeg er død. Jeg kan skudt til shotgun. Jeg har 20 liv. Jeg kan ikke skudt til shotgun. Okay. Jeg har 2. Åh. Oh. Hey. Nå, det er heroppe. Åh, prøv at se her! Hvad fanden? Ja, vi skal derovre. Ja. Hey, der er han! Ja, nu lyder til, at vi skal holde skansen her tid. Tid det. Vi kan sgu da ikke... Jeg har 0 skud til shotgun. Hæ? Hey! Hey! Hey. Hvad er der din grip? Så har de tænkt, at vi skal holde skansen i virkelig skid armer eller noget som helst. Hold et nedløb. Der er et nedløb her. Er der flere? Right her også. Kommer fra. Right derovre også. Ja. Hold lidt der. Okay. Nu må du droppe op på presset. Fuck. Jeg ved ikke, om de kan komme andre steder fra, men... Er de i gang? Det er dit nedløb, de er i gang her. Ah, de skubber! Ja, de er pænt meget i gang her. Så de kommer herover fra først. Følg af. Ja, det gør det. Godt arbejde. Kommer de her. Tror du på for hjælp? Nej. Nu kommer de også her. Okay. Der, den fælende var en. Man, okay, der kommer mange her nu. Hvor der fuck kommer den elevator der? Vigger, du bliver dobbelt ulykker. Ja, højre kling. Ja. Der kommer en fra din til din. Midt her. Kommer de. Hvor der fuck kommer den elevator? Jeg skal bare holde den her by. Hvor mange skud har du lige til den der? Ikke rart, jeg har 4 skud tilbage. Ja. Ej, er du sikker på, at den er startet? Nej, det er den ikke. Jeg kan heller ikke starte den. Der sker ikke noget. Det er bare ham, der skal tænde for poweret eller sådan noget. Ah, fuck, mand. Ah, jeg har ikke skud. Brug din revolver. Jeg kan ikke holde det herovre. Åh, oh, jeg gik lige. Er han startet nu, eller? Nej, der sker ikke en skid. Han er i gang med at tænde for et eller andet, tror jeg. Okay. Hvor mange, mand? Jeg har snart ikke flere skud. Kun til min. Jeg har 7 skud til den der. Seriøst, er du sikker på, hvorfor? Der, han går dernede. Jeg tror, han er i gang med at tænde. Sådan der, nu kommer den. Okay.
Det er fordi, han skal... Der er stadig mange over. Åh, nu tror jeg, der kommer mange. Der kommer en del her også. Der er to. Er den der, eller? Den er på vej, den er. Klarer du den? Her! Den er, den er, kom! Kommer. Skynd dig. Hvor den hen? Hvor den hen? Den er lige her. Go, go, tryk på kappen. Det er ham, der skal trykke. Ej, du skal trykke på den der. Sådan der. Jeg sidder bare og trykker i. Fuck you! Fuck you! Hvorfor kommer der røg op i skorstenen? Er der nogen, der arbejder på trykke på? Det ved jeg sgu ikke. Ymi! Yeah, hvad? Smukongen er lavet i... Ej, prøv at se, nu kan vi se ham. Close up. Se ham. You are to be commended for avoiding my traps. Der er dødning ude på hans maske. Hvad? Hvad? Hvad er det der? Det er revolvarmor. Forladet alle dine våben. Follow me, brother, and... Follow me, young one. This is hallowed ground. Nå, nu skal vi på den her kirkegård der, kan du se? Ja. Gå, Nuki. Prøv at se, hvordan han løber. Go. Hey. Go, go. Ja. Ah, han skubber. What the fuck? Og jeg armer jo foran, fordi han bruger rimelig meget armor. De der spade, eller? Jeg har ikke noget shotgun armor. Okay. Nej. Det er noget med, at hvis han dør, så fejler vi, tror jeg. Ja, men han kan ikke dø, tror jeg. Han skal nok selv tage det. Ja. Nå, vi skal lige hjælpe ham. Oh, hold da ikke. Jeg tror godt, han kan dø. Tror du? Ja. Han kan tage rimelig meget straf. Ja. Fuck, han skubber, mand. Hans fede røv. Hey. Åh, ja. Ding, wing, go. Hvor er der for mange? Ja. Ah. Ah, du skubber mig ind i dem. Ikke, at du bliver ude den vej. Ja. Au, jeg er 24 liv. Har du, har du ekstra heal? Ja, enigt. Så kom lige. Det er godt, ja. Wow. Jeg er 11 liv. Okay, kom her. Ah, her. Giv mig den der. Bare spam. Spam på. Du kan holde lidt i baggrunden. Ja. Bare stå bag ham eller sådan noget. Åh, oh, fyder. Hvor er den henne? En der lægger supplies her. Åh, oh, flæsk, flæsk, flæsk. Nå, jeg tror, vi skal holde her. Luk ud af platformen, dem der. Vi skal holde her. Ah, fuck, der er ild! Hvad nu? Ah! Kan vi lukke dem ind i ilden? Ja, en eller anden sten, det der, det kan godt. Jo, det kan godt. Nå, der, der, okay. De brænder i hvert fald her. Ja, det er det. Her er der en klods her. De er dumme nok til at gå ind i ilden. Det er noget fint her. Der er healing her. Ja. Jeg kan ikke tage det igennem hegn. Ham der, han skyder dem bare. Hvem gør næs? Jamen, de hyler lidt. Få! Oh. Ah! Hop let før splattet på det. Ah! He's my god. Han går, han går. He's going. Åh! Oh. Ja, yeah, hop. Man kralde til at råbe frokost. Åh! Oh! Nej. Nej. Ah, fuck. No, der er den der, der kaster med lort. Ja, later. Jeg skal ud. Hvad? Jamen, der er fucking mange, har du ikke set det? Jeg bare blive sammen med, sammen med Griorgri her. Ja, ja. Oh, åh, oh, det er godt skudt, den der grej over. Feather fuck card. Er der en ching wing?
Og den ligger på den side af hegn. Er noget med, at han offrer sig selv for os, tror jeg nok. Ja, det sidste er det vist. Hvad laver han? Sko. Nå, det er altså åbent. Det er idiot, du gik ind i den der. Hvad? Så er altså åbent han for os her. Kom. Kom, prøv at skal vi ind. Vi skal videre. Vi skal videre. Vi ser ham offer sig selv. Ja. I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path. Hvad siger han? Look to your own salvation. Put to Passos. Jeg skal godt være med at æde det hele her. Go, go, der er guf. Super guf herovre. Ja, I er optaget i hans scene her. Hans, ja. Hans sacrifice. Jeg skal se, om han beder det. Nu dør han sgu da. Hvad I lige er med, ikke? Han griner bare. Han forsvinder bare, hvad? Jeg kunne høre hans latter. Cool. And no one ever saw him till this day. Jeg tror ikke, der er mere end det der. Nej. Og is der ikke nede for enden der. Er der? Nej, der er ikke. Jo, der er sygt. Jeg troede bare, du, jeg troede bare, du fubbede med mig. Nej. Hold nu, der lå bare en. Han, går, han er fandme, han går ham der. Der er mere healing her. Oh. Next. Go. Level. En Mr. Team Wing on, hey. Kom her. Ah! Fuck, du røg den ned. Åh, det her sted kan jeg fucking godt huske. Det her med, med den her Det her, det her hvor der er de her mega mange krabler. You remember? Au. Jeg kan ikke anbefale det der, det kostede 40 liv. Jeg tager den korte vej. Åh, bare kig dernede bare. Det er spider tower. Hvad med at falde hele vejen ned, så er det fed. Bare du ved det. Ja. Yeah. Derfor jeg passer grinen godt på. Ved du hvad, vi skal videre herfra eller på en eller anden suge noget der, kan jeg. Oh! Kom, der ligger bonusskub til dig. Der er også skub der. Hvis man falder derned, så er man bare dømt til døden. Ja, men vi kan næsten hoppe heroppe lige selv. Hvor fanden er det, vi skal hen? Vi skal finde en eller anden vej væk fra. Jeg tror, vi skal ned, og så skal vi løbe derop. Ja, det skal nok være 100% sikkert, at vi gør noget. Fuck de der. Ja, præcis, vi skal løbe derover. Klar? Nej, jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Vi skal der. Kan du se? Prøv at kigge på mig. Derover. Hvor? Der. Skal vi derover? Ja. Og hvad er en nemmere måde at komme derover på? Run! Ses, Johnny. Jeg har over. Er du dog? Ja. De er sure på dig. No! Hygger du dig? Jeg faldt ned. Det er sådan en væltede den der. Nej, vi skal ned i den der gang her. Fuck! Det er ikke nok det sted du er. Det ved jeg. Okay. Fuck! Vi skal... Spider fun. Money. Give me a good bit. Ah. No. Cover while we load. Jeg faldt hernede, men der er lidt safe, der er lidt mere safe her. It's G-Man. What up, motherfucker? G-Man, og han er der nede. Han står lige over ved vores trash. Er det god? Jo. AAAAAAH! For satan. Jeg overlevede heldigvis. Jeg kunne godt ikke komme derover. Plum. Go. Nå, så det her, hvor man skal suge op af dem der. Kan man det? Ja, så tror jeg, men så skal man dræbe dem. Lad mig ses. Så skal man dræbe dem lige når man er deroppe. Tror jeg ikke sikkert. Nu prøver jeg bare. Det er i hvert fald en god flyvetur i form af her. Jamen, den er ikke særlig god til at zoome den her. Den er faktisk pænt dårlig. Jeg sidder fast. Come on, you sucker. Forsvandt den lige der. Hold det, du er sjovt. Aaaaah!
Det var en barnacle. Barnacle. Tror du, det nej, det, det, nej, det var det ikke. Var det ikke det? Nej, nej. Prøv at se her. Der er sådan en train station-agtig noget her. Okay, tror du det var. Wow, oh, ja. Der er en big motherfucker her. Oh, ja. Ej! Han er død. Ah, kan du ikke lige give mig noget heal? Han er død, jo. Ja, giv mig lige noget heal. Ja. Giv mig noget, giv mig noget heal. Giv mig. Der er ikke mere. Shut the fuck up. Tak. Go, er du klar? Nå, det der med den der, vi bare skal... Så skal vi ind til siden, når den kommer tilbage. Bare undgå det. Du kan ikke skyde nogen overhovedet, mener. Det skal ikke gå for hurtigt frem. Du skal dukke dig, når den kommer tilbage. Ryd siden, ellers bliver du bare kørt ned. Ja. Og nu kommer han tilbage. Good night. Nej, ja. Jeg tror, den kommer så den anden vej. Ja. Bare time. Sådan. Fint tak. Ja. Ah. Jeg kan godt stå herude og dø. Oh, det kunne jeg vist godt. Det går hurtigt der. Hvor bare du står herude, så bliver man engang dukt. Ah. Og man kan ikke løbe over. Ah, han er den her. Kan man ikke? Oh, fuck. Nej. Op. Ah. Sådan der. Go. I see the light at the end of the tunnel. Oh. Det sidste bane skal have en pause, min øre er lige ved at brænde. Det sidste bane skal have en pause, min øre er lige ved at... Den her? Ikke vant til at sidde med headset på. Den her bane? Ja, ikke mere. Wow. Jeg kunne min... Jeg er ikke vant til at sidde med headset på så lang tid. Okay, vi kan bare stoppe her. Fordi jeg tror, der kommer en ordentlig krig her, og den overgår vi ikke lige nu. Okay. Så vi stopper bare nu. I ser, hvordan den ser ud, bane. Nå, okay, det kan vi godt lige se hurtigt. Men der er... Jeg tror, jeg synes, det er der sniper sted. Åh oh ja, det er der. Hvor der er sniper. Bare så, se hvordan det ser. Jeg fik lige en seagull til at slå af med. Ja, har gjort det. Men hej hej. Hej hej så.